Roskilde TV er taget på besøg hos Birte Winther Nielsen, som er aktuel med denne her bog, Nisserne skal til fest. Og Birte, det er jo også en fest at besøge dig her i Jyllinge med nisser og nissehue og det hele. Ja. Så nu skal I bare høre. Birte, hvad betyder julen for dig? Den betyder ret meget. Hvis du kan se også alle de der ting, jeg har, men det er en meget fin, det skal være nogle meget blotte nogen. Og det kan godt være, at vi skal være sammen. Og det er selvfølgelig familien, men det kan lige så godt være venner, end nogle folk, man kender. For jeg synes, at altså, det gør noget vældig godt. Men nu er det jo nok noget i år, fordi jeg er med nisserne. Fordi der er der så mange ting, jeg skal gøre, ikke? Ja, og hvorfor har du skrevet bogen om nisserne? Ja, jeg tror faktisk, jeg startede med det efter 1,5 år siden. Så sådan, der var sådan et eller andet, og det blev ved og blev ved og blev ved. Og så har jeg altid synes det var spændende, der hvor vi boede. Vi boede i en gård nede ved Ugelse og Lystrup, og det var ved Slangerup, ikke? Og ja, så havde vi det lige på samme måde, ikke? Og man skulle altid ind og være der, og være gode. Som, de skulle selvfølgelig også have noget god mad, ikke? Skal de have de der nisser, ikke? Så det er ligesom der, jeg startede. Og så synes jeg, at jeg har brugt også efter det, når jeg starter med i min haven. Så var der, kunne jeg måske også tage noget, som var der. Ikke? Så der er tre forskellige slags nisser med i bogen? Ja, og så kan man sige, at det er ude. Ikke? Det er sådan, ja. Og så er den anden, det er skovnæsserne. De bor faktisk lidt over på den anden side, over på den anden fjord. Ikke? Og så er den tredje, det er en skibsnætter. Ikke? Og er det noget med, at de skovnisserne, hvad farve er deres nissehuer? Ja, det er meget sjovt, du spørger om det, fordi den første, det er så nissen, altså havenissen, ikke? Hun er rød, og de er røde. Og så er skovnisserne, de er grøn. Og skibs, de er sådan de er mest sådan blå, ikke? Sådan. Ja. Og de er, de sidder der. Men de har, når de kommer herop til fest, så har de alle sammen rød. Så det er ligesom sådan tre forskellige familier, der ja. Bliver forenet til en ja. Julefest? Ja, du kan allerede, jeg kan godt lige sådan tage, sådan ser der. Nej, nu skal jeg lige, ja, det er helt åndssvagt, men jeg sidder. Ja, der er jo et billede af, hvad hedder det, af de tre, de bor ved. Ja, det var det. Det her. Det der. Ja. Det er så fint. Og de hygger sig. Og de hygger sig. Og de er alle sammen røde, ikke? Ja. Så. Men, og hvad er det for en illustrator, der står bag de her fine tegninger? Det er meget fantastisk. Hun har også lavet den til mig tidligere. Det er 25 år siden, der lavede en anden bog, ikke? Men hun hedder Nina, hedder hun. Ja. Og hun er illustrator, ikke? Og hun er... hedder så Dokkedal. Og det er faktisk fordi, at hun kender også nogen til familien her i byen. Ikke? Ja, det er ja, der. Ja. Og jeg synes, at hun er fantastisk god. Det er alle sammen billederne. Ikke? Har og hvor store er... Nu har du jo de der fine franske nisser, som står der på ræd og række. De er sådan der. Altså, når man som tænker... Altså havenisser ja, og... Ja. Og altså, og kan du se også der, ikke? Ja. Der er der også, ikke? Ja. Men er det nogen, man kun kan se, hvis man tror på nisser? Ja, det skal man altså. Ja. Så der er nogen, der snyder sig selv for en oplevelse? Ja, og der er mange, der gør det jo. Altså, det synes jeg, de synes måske for mig. Jeg synes, det er vigtigt, at det er nogle rigtige nisser. Ja. Og derfor så er det meget vigtigt, at de kommer, de her bøger, de er 3-6 år, ikke? Og bagefter, så kan de jo lære at læse dem, ikke? Ja. Det er jo altid, ikke? Ja. Men det er jo også det der med, altså det her univers, hvor
hvor de skal holde fest, og, ja. og de hygger sig, og det foregår ja. I december. Og, ja. Og så har de så handler historien også om, hvad for noget tøj de har på, eller ja, det var der. Ja, ja. Ja. Og så er der også med det, som der står der noget af det første, det er ham der, han står deroppe, ikke? Det er han havenisserne, ikke? Ja. Men så er der så allerede er der problemer, ikke? Fordi han er oppe i træerne, og så lige pludselig, så er han både brækket, ikke? Ja. Ja. Men nogen, der har måske, synes måske, at så kunne de jo godt have, at jeg skulle fortælle mere om det. Men det er faktisk, at jeg skulle ikke have mere, fordi jeg synes nogle gange, børn, de overrasker så hurtigt. Det her. Ja. Jeg tror, det er godt, at der skal dels være teksten, ikke? Og så have man så også noget sangen. Ikke? Og så kan man jo sidde og tale, når man læser højt for sit barn eller barnebarn. Så ja. Kan man jo tale om, hvem tror du på nisser? Og, ja, og hvordan, alt muligt. Og man kan jo sætte sin fantasi i gang med, hvordan det foregår i Nisseland. Og, ja, og også for eksempel nu her, det er jo, nej, jeg kan lige så fortælle her, der står, hvad så er det, jeg synes, jeg, jo, der er det jo så mest ude, også som der er koldt, ikke? Ja. Men de kommer det jo dernede, ikke? Der har de jo den huse dernede, ja. Ikke? Det kan jo godt, ikke? Ja. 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 Så. Ja. Og de har jo alle sammen nissebørn. Både skovnisserne og skibsnisserne og havenisserne. Ja. Og så synes jeg også, der er en ting, der er meget vigtig. Det var det, som gør faktisk om dernede med grøn. Ikke? Og der tog det ser bare glad ud. ja. Og så er der sådan en ting, at har jeg skrevet der, at de bruger høstklassen. Ja. Så man kan spare energi, når risengrøden og det tænkte jeg på selv på, det fik jeg først. Så sagde jeg, selvfølgelig skal jeg det med. Ja. Og det var faktisk mærkeligt godt. Ja. Således, at man kan fortælle folk, hvordan det hænger sammen. Ikke? Ja. Det var også godt, ikke? Ja. Jo, fordi det er jo, altså hvis man skal stå en hel time og røre i risengrøden, fordi ellers, hvis den brænder på, så går det jo helt galt. Ja. Jeg elsker det simpelthen. Men du har en opskrift på, hvordan man gør det. Ja, det har jeg også. Ikke? Så det er noget med, at man hælder ris og vand og det hele i, og så skal det lige koge op. Ja. Sådan og så når det er i kog, så er det, man tager det ind under dynen eller, og et tæppe over. Ja, jeg har gjort det et par gange. Jeg synes faktisk, det er godt. Ja. Men jeg elsker det. Men så skriver du, at så, når der er gået cirka en time, så skal det lige have et opkog igen. Ja, det skal det. Og så er det klart til at blive helt klart, så skal man ind, ikke? Så det vil sige, at dynen gør arbejdet for en? Ja, og det står der også skrevet, hvordan man skal gøre det, ikke? Så det er også. Og så kan man jo sætte sig ned og læse en god bog, eller eller tilberede pandekagerne, som du også har en opskrift på. Ja, og der har jeg jo også gjort det, at så har jeg taget, det står der, det er en rosenvand, ikke? Ja. Som jeg også har, ikke? Ja, for du har også noget med roser. Ja, det har jeg. Og for 5 år siden, så lavede jeg det med for børn, ikke? Ja. De skulle være sådan 10 år, ikke? Og sammen med forældrene, ikke? Ja. Altså. Men rosenvand, hvordan skaffer man det? Det kan man købe for eksempel nede i Rotorv. Ja. Ja, der har det. Og det tror jeg, der er flere sæder. Man skal have sådan en special forretning? Nej, det behøver man ikke. Det behøver man ikke gøre noget. Fordi en supermarked? Ej, det tror jeg også. Hun skal nok lige tage det. Skal være inde på Rotorv. En special forretning? Ja, men det har de jo også. Ja. Altså, det er i hvert fald taget hver gang. Ja. Og det er også meget sjovt for øvrigt, det her. Altså, så står det derovre, ikke? Det ja, nisserne, de ligner nogen, der elsker pandekager. Ja, altså, de skal altså. Det er jo simpelthen, ikke? Ja, men det er så hyggeligt. Ja. Ja. Men det er jo, men ligesom risengrøden, der opfordrer du til, at man spiser det med dejlige æbler, skrællet og skåret i både. Ja. Og julepandekagerne, der er der en opskrift med dels noget hvedemel, og så en fjerdedel grahamsmel. Ja, og det og så bliver de jo også lidt sunde. Ja, og dem kan jeg altså godt lide at gøre på den måde. Ja. Fordi det giver
faktisk noget, når man skal have det med, ikke? Så. Og så opfordrer du til, at man serverer dem med brombær, æbler og nødder. Ja, det gør jeg. Så får man også lidt sundt der. Ja, ja, det skal det jo. Ja. Jeg elsker det selv. Så det ikke bliver alt for sødt alt sammen. Nej, nej, nej. Ja. Ja. Men bliver det, hvornår på året begynder du så at tage nissehuen på og finde nisserne frem? Altså nu i år, ikke? Den kom jo først, den der. Den kom der. Den udkom i november. Ja, der var den altså faktisk i september, var den klar, ikke? Ja. Og så havde vi første arrangement, og alle de andre folk, der var mange folk, der skulle ned. Så dels børn, og selvfølgelig også det, hvor Anna Bunde Nielsen, ikke? Nå, der var et arrangement, hvor hun var også der, børnene, ikke? Og der var børnesang. Og ja, musik. Ja, og de havde lavet pandekager, eller risengrød, ikke? Ja. Og det var jo dejligt, ikke? De synes det var så skønt. Og det var meget sjovt, faktisk. Og så havde de fået det, der børnene. De skulle så også have arrangementet en gang senere. Det var så sådan 10... Nej, det var faktisk en måned, ikke? Ja. Det var så over på Roskilde Bibliotek. Og så kiggede de over til mig, 2-3 stykker til mig. Så stod de så op, og så sagde de, skal vi ikke have risengrød? Det har de regnet med. Ja, det er det bare. det kunne det altså bare. Ej, det er ikke noget, man plejer at få på biblioteket. Nej, det er ikke noget, det synes de. Og heller ikke nok dem selv, ikke? Så det var meget sødt. Men de var utrolig søde, de mennesker, der kom. Altså de der unger, det var det. Ja, ja. Og hvordan gik det så, da du var på Bogforum i København? Det var ikke så godt. Men det gør nok, fordi at jeg var den eneste, der havde en bog. Nå. De andre havde da nogle helt andre bøger, ikke? For børn? Ja, det var der faktisk ikke nogen. Faktisk var nogen. Så ja, der var få stykker. Men, men sådan var det. Ja. Altså, ja. Men Birte, du har jo også altså, både historien om nisserne, og så har du opskrifterne der, som er lige til at prøve derhjemme. Ja. Og så har du også nogle børnesange med. Ja, det har jeg. Og er der nogle af dem, som du er særlig glad for? Jeg synes jeg også, at den prøvede jeg den dag, jeg havde den op på Jyllinge... Jyllingecenteret, ikke? Heroppe, ikke? Ja. Men og der har vi faktisk en, der hedder Nissefar, den hedder Nissebar og Nissemor, nitte dreng og pige, så kan vi ikke have mere, vel? Men det, vi kan se. Den kan vi alle sammen synge med på. Ja, men den er god nok, fordi den kan de godt få, ikke? Ja. Og så er der den næste, den er, I hørte den der Nissevan. Det var den. Ja, den er god. Ja. Det er den. Besøger dig. Min hue den er rød. Du siger at jeg er sød, men er du sikker på at du har set mig? Nat der lister jeg afsted med gode nissegaver til dig. Du giver mig risengrød. Du siger at jeg er sød, men er du sikker på at du har set mig? Din nisseven, og nu er jeg her igen. Ja, jeg er din nisse, din nisseven, og nu er jeg her igen. For loftet ser jeg ned og drysser julesne over dig.